Leder du efter en vaskemaskine, der kan klare alt dit vasketøj i en travl hverdag? Med Electrolux vaskemaskinen her kan du selv vælge vasketiden, uden at gå på kompromis med dit tøjs pleje og resultaterne. Og hvis du gerne vil have, at vasketøjet passer ind i dit tidsskema, så kan du med Time Manager indstille programmet til en kort eller lang vask, og så vil dit vasketøj være klar lige præcis, når du ønsker det. Den er udstyret med Fuzzy Logic, som giver dig al den fleksibilitet, du har behov for. Den har en dejlig stor tromle til at vaske store mængder på én gang, og den kan selv justere tid, vand og energiforbrug, så du ikke pludselig står med en stor el- og vandregning. Den har elektronisk overvågning af skumdannelse i maskinen. Det vil sige, at hvis du kommer til at hælde for meget sæbe i, så vil der blive dannet for meget skum under vasken. Systemet vil automatisk lave en slags ventepause. Systemet venter simpelthen med at skylle, til skumdannelsen igen har opnået et acceptabelt niveau. Og det kræver altså mindre vand. Derved opnås der et bedre skylleresultat med et langt mindre vandforbrug end tidligere. Kender du også til problemet med at skulle holde sæbeskuffen ren? Det kan være tidskrævende og meget svært at komme til i skuffen. Så derfor er vaskemaskinen her udstyret med PowerJet-teknologi, som sikrer, at sæbeskuffen altid er ren. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.